Denise. 1, 2, 3, 4, 5. Jag fanns tillbaka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ja, det ska flyttas 3 centimeter. 5, 6, 7, 8. Extra. Ja, Niklas Rönne, första nyförvärvet på plats. Välkommen hit till Landskrona Boys. Tack. Hur kändes det idag? Ja, det kändes bra. Det gör det. At komme i gang efter julen. Og ja, jeg er utrolig glad. Ja. Ja, hur ser du på det här kommande året i Boys? Jeg glæder mig utrolig meget. Og jeg tykker, det bliver spændende. Og jeg har store forventninger. Både til mig selv og til laget. Om at vi skal præstere og vinde nogle fodboldkampe. Så ja, når man kommer tilbage til første træning, så er det jo altid, man er fuld af energi, og man tykker, det er ganske roligt, og vi er bare i gang, selvom der er lang tid til turneringen starter. Så jeg er optimistisk. Vad tycker du om försäsongsträningen här? Är det långt till seriestarten, tycker du? En gang til? Är det långt till seriestarten, tycker du? Ja, det er der jo lidt. Ja, det er der. Så jeg tror, det handler om at, bygge det ordentligt op, så man har både det rigtige spændingsniveau og formen er i top, når man starter, for det er mange måneder. Og der er det vigtigt, tror jeg, at have den der sult, når man starter. Altså så den der hunger for at vinde, så man ikke går helt, helt træt. Ja, mittfältare eller forward, vilket föredrar du? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Det spiller ikke rigtig nogen rolle for mig. Det er sådan mere, altså jeg spiller, hvad jeg bliver bedt om, hvad kan man sige, og hvad der er bedst for laget, som træneren siger. Jeg ved det faktisk ikke selv, hvad jeg helst vil spille. Kanskje en 10'er, men ja. Du kommer at blive kvar i København? Ja, det er rigtigt. Jeg kommer at pendle. Jeg bor i København på Østerbro med min kæreste. Men det tager 50 minutter med toget, så det er ingenting. Det er det ikke. Det er meget mindre end da jeg spillede Kristianstad. Der tog det 2 timer frem og tilbage, så ja, det er dejligt. Det er det. Ja, då får vi önska dig lycka till i Boys. Jo, tak. I lige måde. Ja.